Velkommen til Forza Leasing. Kom indenfor. Vil du være med til at skrive det næste kapitel i Forza Leasings franchise-historie, så skal du lytte med her. Forza Leasing er Danmarks eneste franchise-koncept inden for leasing af nye og brugte premiumbiler. Vi har været siden 2010 og gennem årene opbygget et både stærkt og velkendt brand inden for leasingbranchen. I januar 2022 solgte vi virksomheden til Fleggaard Leasing med ambitionen om at forfine vores franchise-koncept yderligere og ruste os solidt til yderligere vækst. Og det er der, vi står i dag. Du bliver en del af noget større. Du bliver en del af Forza-familien med et stærkt og velkendt brand på din facade. Du får rådgivning og daglig sparring med specialister inden for stort set alle aspekter omkring leasing. Næsten endnu vigtigere, så kommer du også til at høste frugterne af vores centraliserede markedsføring. Det giver trafik i din forretning. Kort sagt, så får du nøglerne til et gennemprøvet forretningsmodel, solidt støttet af Fleggaard-koncernen. Om du handler brugte biler, er nyvognsforhandler, begge dele, eller om du har en spirende iværksætter i din mave, så er Forzas franchise-koncept interessant for dig. Vi sørger løbende for produktudvikling, forretningsudvikling, træning, uddannelse af både dig og dine kolleger, så du og din forretning altid er godt rustet til god rådgivning og salg af leasingaftaler. Hvis du synes, det her lyder interessant, så send en ansøgning, så kontakter vi dig og drøfter mulighederne. Velkommen til.